For Peter var det en perfekt morgen. Bare at spise og læse uden at forsømme noget. Men der var faktisk én ting, han burde have gjort. Peter. Ja. Lovede du mig ikke, at du ville rydde op herinde i går? Du kan ikke lade alt det legetøj ligge og flyde. Nogen kunne komme til skade. Sikkert heller den væg stod der. Men altså, nu rydder du op, Peter. Når jeg kommer hjem fra arbejde, så kan vi hygge os i en pæn, ryddelig dagligstue, okay? Det så sjovt ud at rulle på den bil. Bortset fra det der med at brage ind i væggen. Hvis det var sjovt med én bil, hvad kunne man så ikke gøre med to? Peter var nødt til at vise sine fine nye bilsko til en eller anden. Peter var spændt på at se hundens ansigt, når han så dem. Det var ikke det ansigt, han havde regnet med. Hunsen ville ikke have aftryk af abehænder på de nypudsede glasdøre. Peter kunne ikke finde ud af at vende og køre tilbage. Ja, jeg ved ikke. Vi har for mange rulleskøjter. Hvad kan vi gøre for at gøre folk mere interesserede i rulleskøjter? Ja, hvad med at få en rulleskøjtende abe til at demonstrere dem? Og hvor er det så lige, vi finder en rulleskøjtende abe? Rulleskøjterne er fra os til dig. Du skal bare rulle på dem foran butikken, når du har tid. Du må hellere give ham et par mere, skat. Han har fire fødder. Nå, jeg troede, han havde fire hænder, men fint, så siger vi to par. Okay, lad os se, hvad du kan. Måske skulle han øve sig udenfor. Ja, jeg har dig. Øv dig nu lidt, lille ven, og kom så tilbage. Okay. Tror du nogensinde, vi ser ham igen? Hvis man ikke kan stole på en abe, hvem kan man så stole på? Peter var glad for sine nye rulleskøjter. Men hvad brugte man de der sorte dimser til? Peter var sikker på, at selv hunden ville blive imponeret. Især nu, hvor han havde lært at stoppe. Her. Lad mig hjælpe dem med varerne. Hunsen, du holder skansen. En abe med hjul så forkert ud. Men en stolt, rank gravhund med flotte hjul. Peter vidste nøjagtigt, hvad hunden var ude efter. Ha, ha, ha.